Nu kommer der en kandidat fra Popo-Demokraterne. Her kommer den lange Rasmus Tusind. Vi ved alle sammen, at børn står for fremtiden i Hørsholm. Her i Popo-Demokraterne vil vi gerne sørge for, at børn får en endnu lysere fremtid. Det vil vi gøre ved at lave en spareplan for alle gardiner og persienner i Hørsholm Kommune. Det gør, at vi på de hørsholmske skoler kan spare på elregningen. Og med de ekstra penge, der vil vi desuden forbedre forholdene for alle ældre ved at gøre plejehjemmenes vilkår bedre. Vi ved også godt, at sunde børn de har endnu bedre indlæringsproces. Derfor vil vi også gøre det, at vi skal have mere idræt i de hørsholmske skoler. Her i Popo-Demokraterne vil vi desuden føre krig mod fedmen i Hørsholm. Det vil vi gøre ved at lave en månedlig motionsdag for alle beboere i Hørsholm Kommune. Det vil gøre, at vi får et sundt og velfungerende samfund her i vores kommune. Hørsholm er en rig kommune, men den kan godt blive endnu rigere. Derfor vil vi gerne have, at der skal være skattelettelser for alle borgere i Hørsholm Kommune. I Popo-Demokraterne der har vi en drøm om, at Hørsholm skal være en velfungerende og åben kommune. Derfor mener vi også, at der skal være plads til. Stem på Popo-Demokraterne og forbrænd kulhydraterne.